Hej YouTube, nu har jeg tænkt mig at spille Bloons TD Battles. Det kan godt være, at I hører nogle lyde i baggrunden. Det var på grund af min morfar talte lidt, men jeg tror ikke, I får til at høre, eller jeg kommer til at høre alt for meget. Nå, lad os komme i gang. Jeg spille den her. Den er ret god, den her måde. Den her. I tænker, hvorfor jeg ikke tager den der, men det er på grund af, at jeg tager lige den der bagefter, den her runde. Så. Nu skal jeg bare lige vente. Yin Yang. Yin Yang. Yang. Yin Yang hedder banen. Jeg tror, jeg tager Superman. Der... Nej, ikke Superman. Jeg tager ham her. Okay. Okay. Hvem kommer jeg til at spille mod? Nå. Det ser meget lidt ud. Noob. Prøv at se engang. Han har sat en troldmand. Okay, måske ikke så meget noob, men... alligevel, nu sætter jeg også en. Men han lader den i lang tid. Kan ikke engang klare det. Okay, det her bliver meget lidt. Prøv at se en gang. Nå. Sådan. Okay, ja, lyn. Sådan. Okay. Nu tager jeg den her. Eller nej. Jeg så den her. Den her. Ja. Okay, sådan. Hvad hedder Manafølge? Nå. Og YouTube, jeg vil gerne se, I siger bare til, hvis der er nogle spil, jeg skal spille, altså I skriver bare ned under i kommentarerne. Grund af, jeg vil meget gerne vide, om der er noget vigtigt, I vil skrive, jeg skal spille. Og så vil jeg gerne spille dem for jer. Nej. Okay, så. Men det er bare det. Og I siger bare, at jeg skal spille Steam, eller et eller andet. Alle mulige spil. I kan bare spørge. I kan bare sige det. Og så skal jeg nok prøve at spille det. Nå. Så kommer der med stille. What? Han har sat 2. Han overlever ikke. Runde 18, så er han død.
Okay. Nu er jeg snart rød. Det er sgu med 3. Sådan. Nu dør han, og jeg har ikke engang sat balloner efter ham. Okay, det går heller ikke så godt for mig. Jeg ser bare det sådan her. Bare for sikkerheds skyld. Okay. Sådan. Nu kører det. Sådan. Nu går det godt. Nu kan jeg købe den her. Nej, kom nu. 1500. Så død. Der, sådan er jeg rød. Okay. Nu rører jeg ned. Kom nu afsted. Så er det bare sådan her. Så har han vind. Kom nu, du kan. Så. Ja, jeg er vundet. Jeg er vundet stort over ham. Nej, hvor er det sindt. Og så sender han lige en ballon i det sidste øjeblik. What? Overlevede han? Hvordan? Nej, hvis jeg dør nu, så er det godt nok noget for mig. Nej. Ikke dø. Ikke nu. Ikke nu. Jeg har overlevet, okay. Okay. Så får jeg et sovesæt. Han overlever ikke nu. Men det gør jeg heller ikke. Hvorfor sender han mig hele tiden? Sådan. Ja, nå. Okay, begge to har sendt en mod ham. Nej, det ser ikke godt ud for mig. Jeg ved det måske. Eller jeg har mere liv. Nej, det gør faktisk. Nej. Han har mere liv end mig. Nej, uffa. Nej, det er løgn. Jeg var så tæt på. Nå. Det er godt, jeg ikke vidste noget. Okay, så laver jeg den her. Okay, jeg tror ikke, den anden bliver så svær. Nå. Okay. Hvordan kunne jeg tabe der? Okay. Den kan jeg ikke lide, den der. Jeg skifter map. Nej. Godt, tak. Nej. Skip. Nej. Det var ikke godt. Jeg har købt den der. Og Superman. Lige på række. Og. Nej. Okay, det var ret dårligt. Nå. Så er det kamp. Nå. Hvor kommer den fra? Der. Og så køber jeg.
Åh nej. Jeg overlever ikke. Han er jo mega sød, han har den der. Den har jeg ikke. Så sætter jeg bare en til. Ej, det ud af. Superman. Sådan. Nu kører det bare. Nej. Så. Det var da meget godt. Så, nu har jeg Superman, og han jeg tror, jeg sætter en tromme her. Okay, så. Og så køber jeg den her. Så tror jeg godt, jeg kan klare den. Nå. Så. Så er troldmanden nyttig. Hvis jeg bliver løbet med at køre hen med det der, så overlever Nessa ikke lang tid. Okay, der skifter. Nej, det har jeg slet ikke lagt mærke til den der. Hallo? Jeg ser lidt mod. Ej. Det har jeg ikke tænkt over. Det er kun den der, den kan ødelægge den kun. Så hvis den ryger forbi der. Så er det han der. Fordi de der kan ikke ødelægge dem. Det der er også noget der skyder. Det der arbejdsmand. Men den der kun bombe, den er eneste der kan ødelægge den. Så jeg kan vinde også der. Okay, det var lidt ordentligt. Det var ikke rigtig lidt. Kammo. Sådan en kammo. Og sådan en der. Og det var faktisk meget dumt det der. Sådan. Nu går det godt. Nej, hvad sker der? Nej, nu. Nej. Det skal ikke ske igen. Så. Det flyver godt. Hører på den her. Det er 6.000 hver. Prøv at se. Wow. Han er bare 2.000. Og det er ham der også. Jeg sælger ham her. Nu. Kan nu ikke dø? Sådan. Nu kan jeg skyde meget langt.